Tak for det. Jeg er ikke nyt medlem. Maria, jeg blev valgt til Folketinget, før du blev født. 1998, for at være helt præcist. Jeg har ikke tal på det antal fødselsdage, jeg fejrede på Nyborg Strand igennem alle årene, før da radikal ungdom, og i øvrigt skønt at se venner fra dengang, der er blevet lidt grå i toppen, ganske vist, men de er her, og det er skønt. Kære landsmøde, det er lidt vemodigt for mig det her. Jeg håber, I vil hjælpe mig igennem. Det er min sidste tale på landsmødet som medlem af Europaparlamentet for vores parti. Jeg er ikke på vej over et andet parti, det er slet ikke det. Og jeg vil gerne starte med at sige tak for fantastisk samarbejde gennem alle årene. Radikale Venstre hører selvfølgelig til i Europaparlamentet. Vi kan gøre en forskel. Politik i Europaparlamentet, også der, er simpelthen for vigtigt til at overlade til andre partier. Europa er værd at slås for. Det har så meget at byde på. Det har min mikrofon også forhåbentlig lige om lidt. Okay. Vi prøver. Jeg taler. Europa er værd at slås for. Jeg bruger dem her. Tak. Europa er værd at slås for. Europa har så meget at byde på, og der er intet andet kontinent, jeg hellere vil bo på denne klode. Intet andet kontinent med den mangfoldighed, sprog, musik, oplysning, kultur, mad, musik, fra Finlands skove til Portugals vindblæste kyst mod Atlanterhavet, Irs Guinness, græsk retsina, spaghetti bolognese og svensk surstrømning. Og jeg ved godt, hvad jeg foretrækker. Alt sammen baseret på værdier om menneskerettigheder, om ligeværd, om oplysning, om fremskridt, om rationalitet og videnskab. Og desværre glemmer vi ind imellem, hvordan den europæiske union opstod, og hvor udfordret vi er den dag i dag. At Europa opstod efter en krig, og Europa nu skal håndtere en krig. Og paradokset er jo indlysende. Det Europa, der ønskede adgang til kul og stål i ruinerne fra 2. verdenskrig, sponserer i dag Putins modbydelige angreb på Ukraine ved at købe billig russisk gas. Det skader klimaet, og tusindvis af ukrainere har lavet livet i en frihedskamp, der dybest set er vores. Og jeg vil sige, hvis der er noget, der har gjort indtryk på mig igennem mine nu 9 år i Europaparlamentet, jamen så er det østeuropæernes frygt for Putin. Desværre alt for velbegrundet, men vi lyttede ikke. Vi lyttede ikke i tide. Min første rapport i Europaparlamentet handlede netop om, hvordan vi skulle gøres fri af Putins gas. Den blev desværre ikke vedtaget, blandt andet fordi de konservative ikke ville være med, da det kom til stykket. Men vi ligger, som vi har ret. Vi skal slås for de grundlæggende værdier. Det lykkes med den såkaldte retsstatsmekanisme at få skabt en sammenhæng mellem udbetaling af økonomiske midler og overholdelse af de helt grundlæggende værdier. Takket være Europaparlamentet, hverken kommissionen eller ministerrådet havde det på dagsordenen. Det er et konkret eksempel, hvor arbejdet i Europaparlamentet gør en forskel. Og efter 30 år med de såkaldte Københavner-kriterier, ja, så burde det være en oplagt opgave for det danske EU-formandskab i 2025 at søsætte nogle nye. Nogle nye kriterier, hvor det står klart, at et medlemsland ikke vedvarende kan blive ved med at bryde de helt grundlæggende værdier, som det her samarbejde er baseret på. Nogle nye kriterier, hvor det står klart, at Orbán i Ungarn ikke længere skal kunne tage os andre som gissel. Det må være slut med det, og anledningen er kommet til, at dansk EU-formandskab og en dansk regering sætter den sag i højsædet i 2025. Og vi skal slås og arbejde målrettet for at sikre den grønne omstilling. Den kommer ikke af sig selv. Der er mange lande, der ikke har råd
der er andre, der ikke vil være med. Det går ikke. Alle skal med. Alle skal omstille sig. I de forgangne år, der har jeg været involveret i noget så teknisk og nørdet som en elektricitetsmarkedsforordning og et bygningsdirektiv, og ingen af delene er ligefrem kioskbasker hos Ekstra Bladet, men lige præcis eksempler på de helt konkrete sager i det grønne maskinrum, der driver den grønne omstilling fremad, hvis man søger indflydelsen og kan navigere i Bruxelles. Stefan Zweig skrev den berømte bog Verden er i går, en europæers erindringer, og beskrev krigens ulykkeligheder og menneskets rolle heri. Men hvordan ser fremtiden ud? Verden er i morgen. Udvidelsen med Ukraine og landene på Balkan trænger sig på. Skal vi udvide eller ej? Og hvis vi skal, kan vi så fortsætte med den nuværende struktur? Vi skal selvsagt være parat til at omstille Europa, så vi kan håndtere den grønne omstilling og de store konflikter. Og der venter os derfor en svær diskussion i Danmark i de kommende år, hvis der kommer traktatændringer, der peger i retning af eksempelvis at afskaffe vetoretten. Ja, hvor efterlader det så Danmark? Initiativret til Europaparlamentet. Hvor efterlader det Danmark med vores håbløse og antikverede forbehold? Jeg ser gerne, at vi går fuldt og helt med, at vi udvider med landene på Balkan. Ellers kommer russerne og kineserne stærkere og hurtigere, end de allerede bygger motorvej på Balkan den dag i dag. Kære landsmøde, tiden er kommet dels til udvidelse, dels til reformer af det EU, vi kender i dag. Ellers kan EU ikke gå ind i fremtiden. Et fremtidssikret EU er det bedste forsvar mod den højrefløj, der går frem i øjeblikket. Og ifølge meningsmålinger, ja, der går højrefløjen frem og vil risikere, at det næste Europaparlament ser helt anderledes ud end det Europaparlament, vi kender i dag. Og vi, der ved Europa, jamen, vi må også være kritiske, når Europa ikke leverer, når Europa ikke løser de problemer, vi står overfor. Så der er nok at slås for, nok at tage fat på. Europaparlamentet er ikke en slagmark for hurtige holdninger og nemme meninger. Det kræver hårdt arbejde i maskinrummet. Det er en kæmpe fordel med erfaring fra Folketinget og Christiansborg. Det ved jeg fra min første valgkamp til EP tilbage i 14, hvor jeg kunne gå fuldtid ind i valgkampen med min bagage, blandt andet fra Christiansborg. Kampen i parlamentet er hård. Man skal forstå, hvordan Bruxelles arbejder med trialoger, ministerråd, kommission, Europaparlament, en byzantinsk labyrint af kroget beslutningsgange og processer, hvor netværk, erfaring og sprog er afgørende. Kære landsmøde, verden er i morgen kræver en radikal, mindst en i Europaparlamentet. Jeg stopper her. Nu er det op til andre. Det har været et privilegium at få lov til at arbejde i det grønne maskinrum. Det har budt på store oplevelser, som jeg tager med mig videre. Fra spidskandidat i 14 til valget i 19, hvor vi fik over 10% af stemmerne. Kære landsmøde, stort tak til jer alle sammen. Tak fordi jeg måtte repræsentere partiet. Tak for tillid, støtte, opbakning gennem alle årene. Utallige valgkampe, debatmøder, gadeaktioner over hele Danmark. Pjæser og lunken kaffe på togstationerne. Valgplakater i lygtepæle og dørbank hos helt sagsløse og uskyldige mennesker. Det har været et privilegium at få lov at repræsentere Danmarks internationale parti. Europæerne, som vi blev kaldt hundligt. Jeg har altid betragtet det som en ære. Tak.
talt om det her. Du har hverken indgivet nogen skriftlig afskedsbegæring til mig eller til forretningsudvalget. Du har bare taget 10 år i Bruxelles, og alligevel tillader du at stå her og sige tak for den her gang. Spøg til side. Det er svært at forestille sig et Europaparlament uden Morten Helveg Petersen. Du har formået ikke bare at repræsentere dit parti, dit land, men også en fremtid, som Europa i den grad repræsenterer. Du har vel været det medlem af Europaparlamentet, der har haft den klareste grønne profil og har gjort den største forskel. Det er ikke så lidt at kunne gå fra på. Så okay da, så er din afskedsbegæring accepteret, men vi forventer ikke dit farvel. Jeg forstår godt, at det slider at bo to steder. Jeg forstår også godt, at de lange, lange forhandlinger, du har været bannerfører for, også gør, at man på et tidspunkt tænker, nu skal der også være tid til andet i ens liv, og jeg ved, det er det, der driver dig. Men når nu du kommer hjem, så tager jeg vide på, at der går nogle måneder, og så keder du dig. Og så tænker du, hvem der dog bare havde fingrene i den politiske fars igen. Og så er vi klar, og så glæder vi os til at se dig igen. Tusind tak. Mange, mange tak til Morten.